situation for Pers liv. Det er eneste tidspunkt, han siger, at det er hjælp. Du skal have maner, der bliver... Den skulle jeg altså også bare. Den skulle bare rives igennem. Ja. Har du prøvet, Pia? Er der temperatur på? Det er fedt ud. Det er fedt at regne med.